Jeg er så glad for, at jeg kunne komme små børnebørn. Jeg har sådan glædet mig. Du skal bare vide, at det var mor, der tvang os til at komme. Vi ville hellere være hjemme og lave ingenting. Vi havde ikke rigtig noget valg. Nå. Hvad skal vi så lave? Hvad med en historie? Ja! Okay. Det hele startede med, at der var en mand, der hed Marco Polo. Den fortalte du altså sidste gang. Okay. Hvad så med den her? Der var engang en mand, der hed Vasco da Gama. Den fortalte du forrige gang. Okay, den her tror jeg er ny. Det hele startede med... Ninja! Nej, dog ikke. Men det hele startede med en mand, der hed Christopher Columbus. Hey, ikke spille på mobil. Vi sidder og hører en historie. Whoopty-doopty, Karl er væk. Puff! Ups, det vidste jeg slet ikke engang, den kunne. Vil du så være venlig at trykke din søster tilbage? Teknisk set vil jeg faktisk ikke. Men fint. Whoopty-doopty, Karl er tilbage. Puff! Sådan. Hvor er du ulækker. Det er med, jeg var en fedtstrik rakinarie. Og hvad så jeg? Tilbage til historien om Christopher Columbus. Christopher var en mærkelig mand, og folk i byen brød sig ikke om hans tanker. Har du hørt om ham, den skøre Columbus? Selvfølgelig har jeg det. Han... Hvorfor er dog jorden ikke var rund? Hvad i himlen snart har han inviteret sådan en fjov? Hvad sker der lige for hende? Hej, Marker. Hej. Skål. Wow, det er en stærk øl. Ja. Hvad har du så at sige i dag? Har du været sammen med konen? Ja. Har du tænkt på, hvis verden var rund? Ville det ikke være mega sindssygt? Jo, helt pludselig. Alle i byen synes, jeg er skrubskør. Men der er mange folk, der siger, at man bliver brændt, hvis man går og tænker sådan. Hvad synes du? Jeg er helt enig med dem. Jeg glemte min ven. Nu er det komplet alle, der synes, jeg er skrubskør. Nemlig. Tænk at være så skør som ham. Han burde brændes. Nemlig, hvis han var her lige nu, vil jeg give ham ind på tasken. Hvad skulle det til for? Farvel, Columbus. Synes du ikke, det er noget henrivende vejr, der er i dag, min kære? Jo, pragtfuldt. Kunne jeg byde for lidt mynte-te? Selvfølgelig, min skønne. Mynte-te! Her er jeres mynte-saft. Selvfølgelig. Tak. Skrid ud i køkkenet med dig. Fremragende mynte til i dag. Ja. Kunne jeg byde dig en grøn? Appetitvækkende appetitis? Selvfølgelig. Kom ind! Der er en herre, hvis navn er Columbus. Skal jeg tage ham herind? Bare kom med ham. Min ærede konge, jeg beder dig ydmygt om at høre på mit ord. Det kunne jeg selvfølgelig godt, men har du noget at friste med? Selvfølgelig har jeg det. Det er den oldgamle diamant fra Kong Tut Skav. Den kunne godt bruges. Tak. Jeg beder ydmygt om at låne en af dine 3 skibe til at krydse Indien. Lad os tale om det. Ja, min kære. Du får lov at låne et skib, hvis du har en diamant mere. Ja, hvis I vil blive fristet af min oldgamle gravskat. Den kan jeg godt bruge, ikke? Så har jeg 2. Jeg takker folket rigtig meget. Jeg er kongen. Jeg er dronning. Og vi styrer landet. Jeg er kongen. Her. Jeg regerer landet. Jeg er dronning her. Jeg dresser en masse te. Og
Folk spørger tit, hvor kongen og dronningen er. Hvor kongen? Hvor dronningen? Det er jo lige der. Nå. Vi styrer landet. Yeah. Den her dag har jeg drømt om. Ud på havet og sejle med mine drenge. Hej, Columbus. Okay, da kongen og dronningen sagde, at jeg fik et mandskab, havde jeg ikke troet, det var piger. Kom alle sammen med sømænd ombord. Vi er lækre sitter er klar Til at sejle ud på vores hav. Kom, sømand Columbus, klar. Kom, sømand Columbus, klar. Okay, jeg har kun én ting at sige. Hey, sexy lady. Ja, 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 ja. Lumbus Okay, style. lad os få gang i skuden og sejle derudad. Skal jeg hjælpe? Det er næsten færdigt, men du må meget gerne hjælpe. Sådan. Det ser godt ud. Lad os få gang i sejlet og begynde at ro. Ro, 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 ro. Ro. Jeg er sådan nødt til at gå nedenunder. Jeg har noget, der kalder. Okay. Sorry. Ham Columbus. Jeg tror ikke, han kan nå sit mål med at komme over til Indien. Ej, det bliver jo helt umuligt. Vi bliver nødt til at smide ham over bord. Ja. Der tager jeg vist lige fejl. Han er nu sød nok. Der tager du vist lidt fejl der. Er det måske lidt lun på kaptajnen? Men ved aldrig. Det vil sige ja. Det rager ikke dig. Jeg vil gøre. Nej. Wow. Det var det. Det var virkelig skønt. Har lugter mytteri. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. De finke sinker. Nu skal jeg give dem en ordentlig lag test på Columbo-manér. Skal jeg hjælpe dig? Du kan altid hjælpe mig. Hvad betyder mytteri? Mytteri betyder, at... Ninja. Nej, ikke denne gang. Men mytteri betyder, at man gør oprør mod kaptajnen og gerne vil smide ham over bord. Nå, da Columbus havde givet de 2 frække søpiger en på Columbo-manér, kom de til fastlandet. Nå, tilbage til historien om Christopher Columbus. Jeg må da pine blive i båden. Det her er et mandejob for Columbus. Jeg føler, jeg har nogen andre end mig. Hugger! Au! Hallo, jeg kommer med fred. Hold så op med at brække mig. Hvem i alverden er I? Hatta hvad? Columbus var der i mange dage, og han begyndte at kunne lide de indfødte. Han begyndte endda at bygge sit eget hus. Det er dejligt at bo her. Men jeg føler, jeg må til hjem. Jeg kommer til at savne jer. Hugga-chigga. Hugga-chigga. Hachi. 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 Hvad sker der her? Nå, kom med mig. Jeg skal vise mit land noget. Da indianerpigen og Columbus kom tilbage til Spanien, var der fest hos hoffet. Min ærede konge og dronning. Jeg er endelig hjemvendt for min mange dages rejsende med den her ildelugtende person. Som jeg sagde, ildelugtende. Jeg
Jeg giver dig ret, Columbus. Det er en meget, meget farlig mission, du har været på. Og fuldført. Så derfor vil jeg give dig denne her. Hvad er det? Det er noget, du fortjener. Pas godt på den. Og i aften vil vi også holde en kæmpe fest til din ære. Med Jeg vidste det. fint tøj, guld og gløgg. Jeg er stolt. Den her fest har jeg glædet mig til. Hej Silla. Hej. Jeg ser du nyder festen. Og punchen. Jeg vil bare spørge dig om noget. Du ved, du er her til min fest. Min æresfest. Så er du min æresgæst. Ja, okay. Hvor har jeg lagt den? Men lige. Ja. Jeg har en gave til dig. Lad mig tage din vifte. Hvad du mener med det her? Det ved jeg ikke. Er det noget af den stil, at du elsker mig, og du gerne vil giftes med mig? Lad mig svare. Hvorfor ender din historie altid med kysseri? Det er så ulækkert. Kysseri er noget af det mest romantiske, jeg kender. Ja, hvis man er 80. Jeg er nu 96. Hvad skal vi så lave nu, små børn? Hør en historie! Igen? Okay. Ja! Det hele startede med Christopher Columbus. Christopher Columbus. Nej, det hele startede med Ninja. Ninja.